Shit, du har inviteret de to. Var jeg stiv eller hvad? Jeg vil med. Jeg tror, jeg var stiv. Det er i orden, jeg ringer og spørger, om de har brug for en gratis stuepige. Oldfru. Kan du se dem klædt i min stuepigeuniform? Rundt om med lille okay? Så render du rundt som oldfru. Ja, specielt det der julenhår med det der. Det kunne være god. Det kunne være sjovt. Så kan Philip lade os. Kom med drikker. Jeg skal skrive. Nå nej, man skal sidde og weekend og busser flere timer. Det gør aldrig mere. Er der noget med en brænder nede, som Quentin ikke var det for? Det kan jeg ikke. Det kan du ikke huske. Nej, du var der med mig også sygt, mand. Jeg var så færdig. Havde vi 4 med til dig? Var du ikke med, da han sad op og tager med busser i 6-7 timer, hvor vi til sidst sad og kiggede på den Leila og jeg tænkte, så kører vi en tur i busmand. Og hver gang vi kigger på retten, så fik jeg på den til at holde fælde. Nå, så spurgte jeg ud på busmand. Jeg tror, jeg kunne hele vejen til Jylland og tilbage igen 8 gange, efter vi var færdige. Der var en busmand. Og så sidder jeg og kigger til bedoven og tænker, det er så en dejlig bil. Det er mig! Så er der bare Michael. Ja, det er dig. Og så kigger han på Leila, du har også. Det ved jeg ikke, men jeg kan høre det der sige det om og om igen. Så kigger jeg på min mor, det var også en dejlig bil. Så kigger jeg på Gurli. Hej mor. Kan du ikke huske det? Ja, ham der. Juleåret, det var 2 år. Ja, for helvede var en stiv.